Vi sparker. Ja, det er godt. Nu skal jeg have det sidste gang. Sidste spark. Ja. Ja. Og rundt. Ja. Oh, så er du klar til at spark. Spark. Og så. Igen. Helt rundt og slik. Sammen, ja. Så prøv at tage fat i bordet. Tag fat med armen op. Ja. Og skub dig selv. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, kom igen. Sådan, yes, perfekt. Nej, du kan ikke trække den anden vej. Åh, det er flot. Ja, ja, det er flot.